kommer. Det er en feberpasning, bogstaveligt talt, i sådan en sygdomsuge. Jamen, det viser også lige nøjagtigt det spil, Nordsjælland skal lave, eller spille mod OB. De skal op og lægge pres på OB. Det spillemoment, hvor OB sparker ikke har fuld kontrol over pukken, har svært ved at spille den ud, så laver de en hurtig pukerobring. Lynhurtig diagonalpasning. Perfekt afleveret Lasse Dein til Granqvist, der støder frem. Og first timer den i nettet. Meget flot scoring. Morten Dahlmann, der skyder, og så scoring til 2-0. Den fik lov at gå hele vejen. Jeg tror ikke, Martin Holst kan se noget som helst. Ej, han kan simpelthen ikke se pukken, fordi Dahlmann får faktisk fyret et halvdårligt skud af. Han er ude af balance. Og så sætter han et fladt skud, som Martin Holst simpelthen ikke kan se, fordi der står 2-3 mand placeret. Her ser vi, den bliver spillet bagud. Her mister han lige balancen et øjeblik. Og så sætter han den altså, og Holst slår ud med armene. Den kunne han ikke se. Nordsjælland foran 2-0. Andreas Sabro. Og 3-0, og det er Robert Medin. Det er altså godt spillet af Nordsjælland med de der tværpasninger, som på det første mål. De spiller pukken rigtig godt. Andreas Sabro laver et godt stykke arbejde på det her mål, hvor han lige drejer nogle OB-folk væk. Det her lægger den, og så lægger han ned i hjørnet, og den der ved de altså, hvor de har hinanden. Og så kommer der igen tværaflevering helt over til Medin, som støder den ind. Og Martin Holst skal ud i en svær sideværsforflytning der, og ser måske ikke helt heldig ud. Han mister lige balancen i den forflytning, og så passerer pukken forbi. 3-0 Nordsjælland. 3 mål på. Det ligner unægteligt meget en OB-reducering her. Det er sjældent, de lader sådan en chance gå fra sig. Og den kommer her, den bliver nærmest skovlet ind over, efter at Hirsch tager det første skud. Jeg tror, det er Sander Kangas, der er fremme og skyde. Og det skete så hurtigt, så det kun er den ene udvisning, der bliver... Og den rammer altså en... Rammer Jonsen på benskinnen og hopper ind bag Hirsch. Han er usur for Hirsch og Kobras. Og det er altså nok sådan en mulighed, Nordsjælland skal udnytte, hvis de skal have scoret mere i den her kamp. Ja, det er i hvert fald den chance, de har for at skabe luft. Og her er den så også Daniel Wallin, og det er uheldigt for OB, for det er tilfældigt, at pukken ryger hen til ham. Det er simpelthen en retur fra skuddet fra, jeg tror det er Esdal, der skyder først, og så springer den lige ud til Wallin. Her ser vi, den bliver spillet over til Paul Esdal, og så en skøjte rammer den lige og springer ud til Wallin, som så kan sætte den ind i tom mål bag Martin Holst. Det var Nordsjælland Kobras, der fik scoret til stillingen 4-1. Målet var scoret af nummer 17 med Barista på ryggen. Andet powerplay-mål af Nordsjælland i dag. Og så dummer Robert Burkowski sig uden for billedet. Han truer simpelthen med at skyde efter Søren Helbo. Simulerer lige et slagskud i irritation. Han får en game misconduct. Peger endda efter Helbo. Det er dumt. Det her er Robert Burkowski. Her ser vi situationen. Den der. Lige mens Helbo kigger. Det er ikke en 39-årig mand værdigt.
Ej, der er ikke noget at sige til, at Hellbos dom, den falder med det samme. Det er ikke mig, der fløjter for den. Det er... man kan også sige, at grunden til irritationen, det er jo, altså, at han bliver udsat for en tripping, som var ret tydelig, men den bliver så ikke dømt, formentlig fordi Nordsjælland lige har fået 2 mand udvist. Så tager han altså ikke den tredje her. Nej, det er til en anden. Nej, så fløjter de ikke, hvis de mener det, jo vel. Jakushin holder den inde. Mads Møller her. Og så tæt på igen. Og så er reduceringen der. Og det er endelig Brad Ralph. Og det skulle næsten komme. Var det Julian Jacobsen? Det er Julian Jacobsen, der er opmærksom inden foran Hirsch. På den returpuk der. Vender lige rundt en gang. Og trækker den rundt ind i målet. Det var HB Ishockey, der fik reduceret til stillingen 4-2. Målet blev scoret nummer 5, Julian Jacobsen. Han blev assisteret nummer 55, Mads Møller. Og så 5-2, og det er Wallin igen. Og det er igen en eminent tværpasning. Denne gang fra Kasper Dein, der åbner det hele. Ja, det er en formidabel aflevering, Kasper Dein laver der og viser rigtig flot overblik. Og selvfølgelig lidt af en forløsning for Nordsjælland efter at have været under så massiv pres. Spil 5 mod 3. Der ser vi Kasper Dein ser op, og så står Wallin og first timer den ind ved den nærmeste stolpe. Eminent spilforståelse. Og Daniel Wallin altså. Og det gør det alligevel. Daniel Granqvist bliver dobbeltmålscorer i dag. Åbnede også efter 4,5 minutter kampen her. Lukker han formentlig. til Nordsjælland. Ja, der når de altså lige at spille den godt rundt. Spiller også 5 mod 3 og masser af muligheder. Og Robert Medin, der lægger den ind på tværs der til Granqvist, som Jakushin ikke når at blokere.